Hej, i den her video der vil vi se på, hvordan man kan regne vinkler ud, hvis man kender to sider i en retvinklet trekant. Og til det der skal vi bruge det der hedder invers sinus, invers cosinus og invers tangens, eller det der også kaldes sinus minus første, cosinus minus første og tangens minus første. Altså de omvendte funktioner til sinus, cosinus og tangens. Igen så kan Mabel ikke finde ud af at regne i grader, medmindre vi hjælper den. Så vi skal igen hente gymnasiepakken. Så vi skriver ved, parentes stort G, M, tryk enter. Så kan I se, at vi har de her inverse funktioner til cosinus, sinus og tangens. Så det er dem, vi skal have fat i. Så den bruger man ganske enkelt. Man skriver invers, cosinus, og så til det forholdet mellem de to sider, man nogle gange ser på, det kunne være 0,4. Husk at man skal bruge punktum. Enter. Jamen så vil vinklen altså være 66 grader. Igen så kan vi prøve at bruge sinus. Man kan skrive i en v invers sinus til 0,5. Så enter. Jamen den vil være cirka 30 grader. Og til slut, jamen, så har vi også med cosinus, vi skriver invers, tangens, invers tangens til 0,6 eksempelvis. Jamen så får vi, at den er 30,1 grader cirka. Så det er sådan, I bruger Mabel til at udregne vinkler, når I kender forholdet mellem to sider i en retvinklet trekant. Hej hej.